derfor er det jo næsten som om vi kender hinanden i virkeligheden. Ja. Det første fjernsynsprogram, jeg lavede i fjernsynet, det handlede om tal. Det hed Skæg med tal. Og jeg gik rundt og sagde, og Mads var glad og talte alle ting, og I kunne tage derudad. Og jeg troede, jeg skulle lave Skæg med tal. Hele resten af tælle til 10. Hvor er I kloge? Skal vi ikke lige klappe af børn? Jo, alle voksne klapper lige af børnene. Vi var mega kloge. Og jeg var så glad, og jeg sagde også til manden i telefonen. Jeg sagde, hurra, alle børn har lært at tælle til 10. Jubi! Men manden sagde, du skal slet ikke være så glad, Haske. Fordi nu hvor alle børn har lært at tælle til 10, så har de ikke brug med bogstaver. Det var måske en rigtig god idé. Så begyndte jeg at lave skæg med bogstaver. Og det viser sig, at man kan nærmest alt med bogstaver. Man kan skrive sit navn med bogstaver. Og man kan synge bogstaver. Og man kan danse bogstaver. Alt muligt kan man med bogstaver. Wow! Ja, det er kort. I har faktisk alle sammen. Hvad hedder du? Jeg kommer nu. Nej, men jeg vil gerne tage et billede med skæg. Skal vi tage et billede af det, Jørgen? Vi tager lige et billede. Kom det her. Hvor har du ventet ikke? Er du klar? Og så har du taget den førte kjole på. Er du klar til at smile over? Men vi skal lige smile. Hvem er det, vi skal smile til? Derovre. Kig, er vi op med tommelfingeren. Så tager jeg så billedet. Skal I ikke også være med sammen med, at vi er hurtigt? Klar til at smile? Kom ind. Er I klar? Så skal I smile. Sissel og Annika, og så tommelfingrene. 1, 2, 3, smil! Ja, det lader det være. Sådan. Hvorfor sidder min ikke til det? Ja, det lader nu være. Lad nu være. Så går vi herover på et kort til. Jeg vil også have et billede. Det var altså godt. Så, sådan der. Det var det godt klaret, at vi er. Skal vi også tage film? Tak, skæg. Kom her, skål.